Velkommen til denne tekniske guide om Surface Pro 4. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Surface Pro 4 tænder ikke, og skærmen forbliver sort, kan det være frustrerende. Dette problem kan ofte opstå på grund af en defekt skærm eller et problem med hovedkortet, og hvis det ikke rettes hurtigt, kan det føre til yderligere skader på enheden. At få det løst i tide er vigtigt for at undgå dyre reparationer senere. Til denne reparation skal du bruge en S-kronerugetrækker, en plastikspuder, en sugekop og selvfølgelig en ny skærm eller hovedkort afhængig af fejlen. Start med at slukke din Surface Pro 4 helt. Brug sugekoppen til forsigtigt at løfte skærmen op fra enheden. Vær forsigtig, så du ikke beskadiger skærmkanten. Når du har åbnet enheden, skal du finde det komponent, som er defekt. Kontroller forbindelserne til skærmen og hovedkortet. Hvis du ser nogle beskadigede kabelforbindelser, skal du skifte dem ud. Når du har lokaliseret det defekte komponent, skal du S-kroneruge det ud. Vær opmærksom på, hvilken type S-kroneruger der er brugt, da de kan variere. Når du fjerner S-kronerugerne, skal du sørge for at holde styr på dem, så du kan sætte dem tilbage senere. Når komponentet er fjernet, skal du indsætte det nye komponent og synkronere det med S-kronerugerne. Husk at tilslutte eventuelle kabler, der blev frakoblet under reparationen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er sat på plads, skal du forsigtigt lukke enheden og synkronere, at der ikke er nogen ledninger, der bliver klemt. Tænd din Surface Pro 4 for at teste, om skærmen fungerer korrekt. For at undgå, at dette problem opstår igen, er det en god idé at passe på din enhed, undgå hårde stød eller fald. Sørg også for at holde enheden opdateret med de nyeste softwareopdateringer. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.